Jeg hedder Jakob Boskov. Jeg er i gang med at lave et værk her for Holbæk Art, som hedder Shaman Claus er tilbage. Og det er baseret på en rigtig historie om en shaman, der boede i Holbæk. Jamen, jeg hedder jo John Conn, og det er mig, der har lavet et snelandskab her på Holbæk Teater. Og jeg er lige blevet færdig. Altså, jeg ved ikke. Uden at sammenligne på nogen måde, så må det være ligesom, når en fodboldspiller har spillet en kamp. Men jeg er godt tilfreds. Jeg har ikke givet det nogen titel endnu, men et snelandskab, det fungerer godt for mig, især her i Holbæk. Det har godt nok lige været sommer, men som dansker, så er man jo en del af det nordiske vejr, og dermed også en del af vinteren. Så det værk, jeg har lavet, er ting, som skulle fungere både om sommeren og vinteren. Det er i hvert fald en hyldest til vinteren. Jeg hedder Erik Hagens, der er maler, 74 år gammel, nok den ældste i den her sammenhæng. Det her gavlmaleri, det henvender sig til sådan den almindelige dansker og den engelske turist og den arabiske indvandrer. Fordi den stiller det spørgsmål, som vi stiller os selv, når vi er nøgne, når vi er alene, når vi ligger i sengen og vågner kl. 3 om natten. Hvad er egentlig vigtigst i den her tilværelse? Hvad er vigtigst? Det er titlen på det her gavlbillede. Og så har jeg lavet det på den måde, at alle som det måske har en chance for at, ligesom at forstå det. Og alle, det er så alle, både indvandrerne, det er englænderne, det er danskerne, det er børn, og det er voksne, og det er gamle. Fordi det er jo lavet som en slags rebus, det der ord, vigtigst. Det er lavet som bogstaver, man skal, som symboliserer, altså i form af værktøj, i form af det, vi bruger til daglig, kniv og gaffel og tallerkener, i form af motorvej, i form af ur og tommestok og briller. Og så sætter vi et skilt op nede under manden der, som gør sådan her, som favner. Og det skilt, det forklarer så billedets hensigt, idé med det. Og det er så på de 3 sprog, som vi nævnte før.
Jeg hedder Alexander Torborg, og jeg sidder her med mit værk til Holbæk Art. Solen skinner, og det er tirsdag, og jeg skal være færdig om 2 dage, og jeg er lige begyndt. Jeg har tegnet skitsen op indtil videre. Det var sådan, at jeg havde en skitse, inden jeg kom ned. Da jeg så væggen, så blev jeg nødt til at lave den lidt anderledes. Jeg kunne se, at der var nogle andre ting, der skulle gøres. Jeg blev nødt til at udvide kompositionen for at tilpasse den til gavnen, som var lidt anderledes, end jeg lige havde forestillet mig. Ikke fordi, at den havde en anden størrelse, men mest fordi, at bygningen var lidt lavere, end jeg forestillede mig. Så jeg blev nødt til at tilpasse den til bygningen, som jeg havde lavet til. Motivet forestiller en dinosaurus. En dinosaurus, som græder. Den står ved en hellig kilde i Holbæk og har det lidt følsomt, og dens tårer ryger ned i den hellige kilde. Det er jo sådan, at der er i Holbæk, det er den kommune, som der er flest hellige kilder i, og det er jeg ret interesseret i. Så jeg forestiller mig, at den her dinosaurus er en slags urdyr. Ikke et uhyre, men et urdyr. En slags arketypisk skikkelse fra sådan, der er svært at definere, hvor præcis det egentlig kommer fra. Et tidsløst dyr. Et forhistorisk dyr, ligesom dinosaurusen er. Ude i siderne har jeg tænkt mig, at der skal være sådan en slags blomster til ligesom at støtte op om motivet. Nede under i bunden, under dinosaurusen, er der en stor kilde. Hej, jeg hedder Per Mølgaard. Jeg er i gang med at lave et stort murmaleri her. Lige præcis det her billede er lidt specielt for mig, fordi nu når det er sådan her på en stor mur, og det er sådan et offentligt værk, så er det lidt anderledes end det jeg plejer at lave. Så jeg plejer at arbejde sådan meget inden for en privat, mine nære omgivelser, en privat, personlig sfære. Titlen på det hedder The Heart Has Got to Open in a Fundamental Way. Og det er sådan et tage hånd om hinanden, kærlighedsbillede. For det synes jeg, vi har brug for i verden og i vores samfund generelt, specielt lige nu, med alle de ting, der sker. Så det er første gang, jeg laver
den her type af maleri. Og det har været en sjov og lang proces. Jeg har arbejdet på det i lidt over en uge nu. Sådan nærmest døgnet rundt. Så jeg håber, I bliver glade for det. Tak. Jeg har husket mit navn, og jeg har udsmykket her på biblioteket, og motivet er en pige, der kommer flyvende på en bog, og det er et motiv, der ligesom relaterer til bygningens funktion, så det vil også fungere som en eller anden type skiltning, og det er også en måde på, hvor jeg har lavet noget, der er lidt stedspecifikt, og det er sådan forholdsvis simpelt. Jeg har lavet det i nogle klare farver. Nu er det lidt oppe på jorden, og folk kigger med ikke så meget opad. Så det er vigtigt, at man laver det i nogle lidt pangfarver for at fange øjet. Det er et motiv, som både appellerer til, hvis du er 90 år sidder i rullestol, eller du sidder i klapvogn og er et lille barn, og alt der midt imellem. Og det er sådan inden for den... Det er ligesom det billedsprog, som jeg normalt bruger. Så det er sådan kort fortalt, hvad det går ud på. er billedkunstner, og jeg står her i Holbæk foran mit gavlmaleri. Helt nymalet, færdigt i går. Og det er jo et værk, der er lavet til stedet. Det forholder sig til facadens proportioner. Man kan måske se det ganske tydeligt med det vindue, som jeg har implementeret i billedet. Altså at det faktisk er det, der laver altså den gennemgående målsætning, kan man sige, for det mønster, der er opstået, og som er blevet til motivet, ikke? Foldet ud som et motiv og en form på gavlen, som næsten bliver sådan en arkitektonisk ting, hvad skal vi kalde det, en karnap, den kan folde sig lidt ud, hvis man kigger på den på forskellige måder, så åbner den sig lidt op og bliver lidt tredimensionel og som en form på gavlen. Hos det er jo et kæmpe projekt. I må også gerne slå jer sammen og gøre det som gruppe.
Goddag, jeg hedder Jesper. Og jeg hedder Allan. Og vi er en del af Holbæk Art, som foregår hen over den næste uges tid. Ja, her i rotationshallen i Havnegaden i Holbæk. Hvor vi afholder noget, der hedder Young Artist for børn imellem 26. Så hvor de kan komme og tegne og male og bygge figurer. Og der er tre forskellige kategorier, de kan deltage i, som er maling og tegning og form og figur. Og så er 3 aldersgrupper, 6 til 11 og 12 til 15 og 16 til 20. Mit navn er Michael Lina, jeg er forstander på Kunsthøjskolen, og lige nu står vi i den gamle rotationshal af avisen Nordvest Nyt, som vores elever, altså elever fra Kunsthøjskolen, har omdannet til et sted, hvor konkurrencen Young Artist foregår. Young Artist er en del af Holbæk Art, og vi taler her meget om mulighederne af kunst i det offentlige rum. Det vil sige, hvad sker der, når man ikke låser kunst ind på et museum, men tager billederne ud i det offentlige rum. Børnene her, som især har opgaven til at tegne, male, bygge et hus, der er rart, både for mennesker og dyr, eller også at komme med nogle idéer til flere kunstværker i det offentlige rum. Indtil nu har det været stor succes. Børnene er glade, lærerne er glade, og vi fra Kunsthøjskolen er lige så meget. Velkommen til fernisering af Holbæk Art. Her i Holbæk er vi jo, og på Holbæk Museum er vi meget bæret over, at I har valgt vores rum til at holde ferniseringen. Og det er jo meget passende et gammelt byrum. Det er dejligt at se så mange gæster i dag, og at regnen den holdt op. Men jeg vil gå over videre til Holbæk Art. Og mit navn det er Henrik Møller. Og jeg kan sige på Holbæk Arts vegne en stor velkomst til jer alle sammen. Jeg er nærmest vildt overrasket. Jeg troede, der ville komme lidt af min familie og så et par venner. Vi er meget ydmyge og stolte over det, vi skal præsentere for jer i dag. Jeg tror, vi kan tillade os at sige, at det er et lille stykke erhvervshistorie i Holbæk, og måske er det endda et stykke kunsthistorie i Danmark. Fordi vi som kunstklassens frække elever, vi tillader os at sige, at vi har etableret et anderledes kunstmuseum, som åbner i dag i Holbæk. Rent praktisk, så skal vi igennem nogle taler, og jeg vil gerne se, om ikke Søren er i nærheden, han står der. Vores kære borgmester, han er den næste taler i rækkefølgen. Tak for ordet, og et meget stort og farverigt og glad tillykke. Et tillykke til os alle sammen her i dag. Ikke bare til os, der står her i haven, men til alle, der færdes i Holbæk by. For Holbæk Art er jo en gave, både til dem, der bor i Holbæk by, til alle os, der bor i andre dele af kommunen, og til de gæster, der kommer til udefra. Og så skal stedet have kultur, profil og lokal identitet. Det er alt sammen noget, som vi har i Holbæk. Det er noget, vi har haft før. Men med Holbæk Art, så er den kulturelle profil blevet styrket og løftet betydeligt. Den slags lægger man mærke til, og det gælder både dem, der har lyst til at komme her som turister, og det gælder dem, der overvejer at slå sig ned på et sted, hvor der er lidt højere til himlen, og hvor man har alt det sjove, det skæve og det kloge, som kulturen giver os. Som borgmester kan man ikke andet blive rigtig, rigtig glad og stolt over et sådan initiativ og en sådan opbakning til så flot et projekt, som vi i dag løfter sløret for. Det handler om fællesskab. Det handler om, at et par ildsjæle med en skør idé fik flere og flere med til at tro på den, og til at arbejde for den, og fik den skøre idé til at kunne gennemføres, hvis ellers bare vi var mange nok. Og meningen med det hele var at gøre vores by og vores kommune bedre i fællesskab. Hvis vi skal nå rundt og se et par af værkerne i dag, og det skal vi, så er der ikke tid til, at jeg kan takke alle dem, der har været med i Holbæk Art. Alle dem, der har været med til at udvikle en vild idé til vild virkelighed. For det er rigtig mange mennesker, der har lagt rigtig meget tid og rigtig mange kræfter i at realisere en fælles drøm. Men en meget, meget stor tak til jer alle sammen for hele Holbæk Kommune. Også en stor tak til resten af Holbæk Øster Rotary for jeres fantastiske arbejde. I har knoklet for det, og det er lykkes. Og så vil jeg også sige tak til de mange lokale virksomheder og andre, som har givet endda meget store beløb til projektet.
og de, som velvilligt har stillet deres facader til rådighed, som jo har været helt nødvendigt for at få rejst Holbæk Art. Uden den samlende støtte lokalt set fra os, så havde det ikke været muligt at realisere Holbæk Art. Så tusind tak for det, og et kæmpe tillykke til os alle sammen. Tak for ordet. Han sagde, jeg er blevet inspireret af ophold i udlandet. Jeg er blevet i den grad inspireret af mine ophold i Schweiz og i Italien omkring udendørs kunst og kunst på kravler. Og vi var godt klar over, at det var ikke betimeligt. Jeg hedder John Kørner. Nu kan jeg præsentere mig selv. Jeg er kurator for hele projektet. Og historien er den, at måske skulle jeg bare gå uden for teltet. Er det smartere? Okay. Historien er den, at jeg får en mail. Det er jo sådan, det fungerer nogle dage. At der er nogle folk i Holbæk, nogle erhvervsfolk, som i den grad godt kunne tænke sig at tale med mig angående samtidskunst i Holbæk. Og grund til at jeg fremhæver den oplevelse, det er, at det er meget usædvanligt at få en mail eller et brev, kan man sige, fra en gruppe af erhvervsfolk, som ønsker at bruge samtidskunsten til noget. Henrik har, som den fantastiske kraft og jyske egenskab, han har, helt fra starten af, ikke lagt skjul på, at han ikke vidste en kæft om samtidskunst. Og i den kuratering har jeg fra starten valgt at sige, det kunne være interessant at skabe en kønslig lighed. Det vil sige, at jeg fra starten tilstræbte at have en ligelig fordeling af kønnene, mænd og kvinder. Når vi skal præsentere nogle værker i Holbæk, så synes jeg jo, at det er vigtigt, at man har den her tydelighed omkring den her mangfoldighed i værkerne. Det vil sige, at er det muligt at have så bred en palet, så vil jeg gå efter den. Er det muligt at ramme alle jer? Ikke nødvendigvis med det samme værk, men så har vi her en mulighed for, via indtil videre 14 værker, at kunne appellere til jeres interesse. Så er det mål jo nået. Og der mener jeg, at vi er bedst tjent med at have en kønslig lighed i valg af kunstnere. I det sekund, at Holbæk Art startede deres fondssøgning, viste sig, at budgettet ikke var til de oprindelige inviterede 18 kunstnere, men kun 13. Kun 13 kunstnere, og dermed måtte jeg foretage endnu et valg, det vil sige en udskillelse, og det er jo en fuldstændig personlig kuratering, der ligger til grund for den udvælgelse, og derfor har vi i dag ikke en helt præcis deling af kønnene, men det var i hvert fald udgangspunktet. Sidst, men ikke mindst, er det værd at bemærke, at det kun er nationale kunstnere. Ønsket fra arrangørernes side har været fra starten af, at man også inviterede internationale kunstnere. Og der mente jeg, at der gik de i for store sko. Det tror jeg var nogenlunde de overvejelser, jeg havde omkring det at være kurator. Jeg er selvfølgelig dybt beæret over at have fået muligheden. Jeg har haft et dejligt samarbejde, både med kunstnere, og ikke mindst med Holbæk Art, men især med kunstnere. Jeg har bedt om skitser, fået dem og godkendt dem alle sammen. Jeg synes, at kunstnerne, og deriblandt mig selv, har gjort en god indsats. Det har varet en uge, så det er et intenst forløb. Men jeg synes, at der er en serie af utrolig interessante, værdifulde værker. Så tillykke med det. Og tak til alle kunstnere, der har deltaget. Tak til Holbæk Art. Tak for ordet. Det var det.
Det er en stor glæde, at I er kommet så mange i dag til denne her fernisering. Som Henrik lige har nævnt, så er min rolle, det er repræsentant for Rotoy. Det er med en ganske stor portion stolthed og en lige så stor portion ydmyghed, at vi i dag realiserer Holbæk Art, som er kommet i mål. Et stort, markant udendørs kunstmuseum i vores dejlige by. I årene 2010-12, der havde vi rigtig mange debatter i Holbæk Østre Rotoy Klub. Og debatterne gik på, hvad kan vi gøre for byen? Hvordan kan vi brande byen? Hvordan kan vi få skabt flere borgere til, og hvordan kan vi skabe et sammenhold i byen? Det var store visioner, og debatterne var mange, og idéerne var også rigtig mange. Men ofte var de for små, så vi synes, at vi ville gå videre med noget stort. Ikke bare fordi det skulle være stort, men fordi det skulle være synligt i hele Holbæk og også udenfor. Vi synes, at det skulle være noget permanent, det skulle være noget vedvarende, fordi alle de initiativer, der er rundt omkring i det ganske land, ofte er indgangskarakter, de drukner, de glemmes. Men det skulle være noget, der havde vision og langsigtet perspektiv. Jeg har lyst til også lige at give et kort resumé omkring projektets udvikling fra maskinrummet. Det har været en spændende og udfordrende ved det her projekt. Det har været mangfoldigheden, det har været den tværfagligheden, og det har været frivilligheden. Vi er alle sammen i et job, vi er alle sammen i et erhverv. Vi kender den virksomheds værdier og dens grundlag, og føler os trygge i det. Det her afviger væsentligt fra en sådan jobtype. Fordi her har vi mødt et krydsfelt af mange forskellige kulturer. Kunstnerne med deres kreativitet og kunstneriske frisind, erhvervslivet med deres målrettighed og struktur og fokus på indtjening, sponsorerne, som har fokus på, hvor det er for mig, er der værdi for det her, den kommunale forvaltning, som er styret af regelstyring og lovgivning, facadeejerne, som i nogle tilfælde har sagt, ja, det vil vi gerne, og i mange tilfælde har sagt, nej, det begrænser min mulighed for at sælge min ejendom. Nej, det begrænser mig, det kan jeg ikke lide. Men mange af dem er blevet positivt overrasket, og nogle har endda sagt til os, ja, min ejendom får mere værdi af det her. Tak for det, og det har vi været meget optaget af. Og så vil jeg endelig nævne de frivillige, de mange frivillige, som har gjort en forrygende indsats. Så den cocktail, den har været meget anderledes end det at være i sit faste trygge job og opleve den værdi. Her er vi i en meget stor tværfaglighed. Og opgaven har handlet meget om, kunne vi skaffe sponsorer nok? Kunne vi indhente de godkendelser, der skulle til, hvad enten det var vejspærringer eller dispensationer på lokalplanen, indgå aftaler med facadeejerne, koordinere kunstnernes arbejde og deres indkvartering, bespisning og rejser, hente maling og pensler fra vores hovedsponsor Flügger til de enkelte kunstværker. Og det handlede ikke bare om at hente 50 spande maling med 10 liter af hver af en farve. Nej, det handlede om, at hver kunstner måske havde 12 forskellige farver i forskellige pantoner, og dermed var der et varieret udbud af forskellige produkter, der skulle sættes sammen i de rigtige puljer og bringes ud til de enkelte steder. Omdele plakater og flyers i 10.000-tal, lave mediedækning og presse og website, finde bestyrelsesmedlemmer og sammensætte en bestyrelse til den nye selvejende institution Holbæk Art, udforme kontrakter osv. Og ikke mindst få budgettet til at gå i hak, og jeg kunne blive ved. Ja, det var udfordrende, men det var det værd. Og Holbæk har fået et nyt kulturelt fyrtårn.